I dag der skal det handle om at strikke forskellige sådan små sokker. Sokkerne som sådan, de er ret ens, men de har tre forskellige hæletyper. Den første hæletype, du skal strikke, det er sådan en lille kilehæl. Den næste hæletype er den, der hedder en sweet tomato. Og den sidste hæletype her, det er en timeglashæl. Den, der også bliver kaldt en boomeranghæl. Når du er færdig, så ender du ud med tre små sokker her, som du kan bruge til så meget. Jeg har lavet mine her opslagningsenden her super lang, og det har jeg, fordi jeg tænker, at jeg på en eller anden måde vil have dem lavet som sådan en lille halskædevedhæng, eller som sådan en vedhæng, der skal sidde i en taske. Fordi at jeg elsker jo at strikke sokker, og så 2021, det er jo året, hvor jeg har mit sokke bootcamp. Og det er ingen hemmelighed heller, at det her det er en promoveringsvideo til min sokkebootcamp. Eller strikkebootcamp, som den hedder. Men den bliver i populær tale bliver den kaldt sokkebootcamp. Og det er jo en 5 ugers online kursus, der løber fra uge 7 og 5 uger frem. Og på de 5 uger her, der går du fra at tage din egen mål, strikke en strikkeprøve, strikke nogle forskellige hæltyper, strikke nogle forskellige tårtyper, røre det hele sammen i en skål, slå op og strikke nogle sokker. Og jeg har jo selvfølgelig sådan nogle basistal med på sokker fra størrelse 24 til 46. Og det kommer til at handle rigtig meget om tilpasning og matematik, fordi det er ingen hemmelighed. De fleste sokker, de er bare skrevet til enten størrelse small, medium og large. Det er rigtig ofte, at man ser det. Og så ellers er det bare til skostørrelser kun i længden. Der er ikke nogen, der tager højde for, ligesom om man har en bred fod, en smal fod, en høj vrist, stor læg eller noget som helst. Og det er det, jeg tager højde for her i kurset, sådan, så du kan lære at tilpasse din sok. Så hvis du nu har set en sok, du rigtig gerne vil strikke, så kan du med de her redskaber, du får på bootcampen, der kan du lære at sige, jamen, jeg kan helt vildt godt lide den her, men en boomeranghæl eller en timeglashæl, sweet kiss lip heel, sidder ikke super godt på min fod, men det ved jeg, det gør kilehælen, så bytter du ud med kilehælen. Nu er det traditionelt set mest af alt kilehælen, vi ser, men så man siger, kilehælen sidder måske ikke super godt på min fod, men det gør måske sweet tomato, så jeg skifter nu ud og laver sweet tomato i stedet for. Og hvad er det så for nogle overvejelser, man skal gøre sig, når man gør det? Det er det, det handler rigtig, rigtig meget om her i bootcampen. Og så handler det selvfølgelig også om for dig, der måske aldrig nogensinde har strikket strømper, der bare rigtig gerne vil prøve det. Du kan få lov til at strikke din helt egen glatstrikkede sokker, som der passer i stort set første hug. Fordi vi starter med at strikke en strikkeprøve på, altså sådan ligesom for at se, hvordan passer det her standard maskeantal, hvordan passer det til dig. Og så går vi ind, og så strikker vi nogle forskellige hæletyper. Der er 3, vi går i dybden med, og så har jeg 2 ekstra med. Og de 3, vi går i dybden med, det er dem, jeg har her, og de 2 ekstra, dem går jeg ikke helt så meget i dybden med. Dem berører vi og ser på. Lidt kortere end de andre, men det gør, at du sagtens kan tage stilling til, om det er hæle, du har lyst til at prøve, og du kan også sagtens arbejde videre med dem ud fra de principper, vi har på de 3 andre hæletyper. Det samme det gør sig gældende med tårtyper. Der kommer 3 tårtyper plus 2 ekstra, som vi ikke går helt så meget dybden med, men som man sagtens kan arbejde videre med. Og så skal vi i gang med en masse måltagninger, matematik og det er altså matematik på den sjove måde. Jeg hader matematik, men det her matematik her, det er sjovt, det lover jeg. Og så kommer det også til at handle rigtig meget om det der med motivering. Hvordan bliver man motiveret til at strikke den næste sok? Fordi second sock syndrome, det findes, og det er ægte, og det er noget, der er derude. Rigtig, rigtig mange kender det, man har strikket en sok, og så ligger den i evigheder, og den ligger måske endda på en pæn sokkeblokker, og man har taget pæne billeder til Instagram, og alt er fryd og gammel, men sok nummer 2, den kommer bare aldrig på pindene. Og ja, så døde den sok. Vi skal blandt andet strikke 2 på en gang, både på Magic Loop, men jeg vil også vise dig, hvordan du kan gøre det på strømpepind, hvis du nu er sådan en strømpepindstøs, som der bare tænker, jeg gider ikke det der Magic Loop, jeg vil bare blive ved med at strikke på min strømpepind. Og det, der gør sig gældende på, strømpepind, det kan man også overføre til de nye, de der bøjede strømpepind, curved DPNs. Så det skal vi se på. Og så rigtig meget motivering, og så det her store, store fællesskab, som vi har. Der er plads til 500 i strikkebootcampen. Og det er et kursus, der foregår mest af alt via Facebook, men også via mail. Og ja, det kræver altså, at du er på Facebook. Det vil jeg sige, det er sjovest, hvis du er på Facebook. Og du kan jo bare have en profil, du kan lukke ned igen bagefter. Facebook er ikke spor farlig. Jeg synes ikke, du behøver at sidde og scrolle igennem væggen på Facebook, eller have en downloader som app på din telefon. Det behøver du ikke. Du kan se det fra din PC. Så ja.
det er sådan, det er, og det er også grunden til, at prisen den kan være så lav. Det er, fordi det foregår via Facebook. Så ja, jeg vil sige rigtig god appetit, eller bon appetit, rigtig god strikkelyst. Hvad siger man så? Rigtig god kikkelyst, når jeg viser her, hvordan at jeg strikker de tre hæletyper her. Og det er for nogle live-videoer, jeg lavede tilbage i 2018, da jeg lavede den første promovering til min strikkebootcamp. Og jeg tænkte, de her videoer her, dem har jeg filmet live via Facebook. De er simpelthen så fine, at jeg har lyst til at dele dem igen. Og den sidste af videoen, den har desværre sådan en lille smule, eller nummer to af videoen, har sådan en lille smule knas med lyden, så der har jeg været inde og lave lidt voice-over og klippet knasen ud, og det var fordi, jeg brugte en dum mikrofon, som der drillede, så ja. Og så til aller sidst, hvis du bliver ved med at se med, så får du også en snip med af, hvordan det ser ud i den første uge inde i bootcampen. Tusind tak, fordi du har lyst til at se den her video, og glem nu ikke, at opskriften, den kan du finde i linket lige under videoen. Og jeg ved godt, i alle videoerne, så sidder jeg ovenover videoen, men det er fordi, de er filmet via Facebook. Men her på YouTube, så er det neden under videoen. Tusind tak, fordi du ser med. Rigtig god strikkelyst. Og jeg håber jo virkelig og inderligt, at du får lyst til at strikke de her små bitte sokker. Og så tag mig på Instagram med strikkebootcamp 2021. Vi strikkes ved. Rigtig god strikkelyst. Hej hej. Hej hej, og velkommen til. I dag der skal det handle om at strikke sådan en lille minisok her. Sådan der. Og i løbet af ugen der får vi faktisk strikket tre små minisokker. Jeg har strikket min sok, jeg har strikket ribben, og jeg har strikket skaftet. Og så har jeg strikket min hælklap. Og opskriften den finder du altså også på et link her oven over videoen. Nu skal jeg lige sørge for, at den her den ikke tipper. Og hælklappen, den har jeg strikket over halvdelen af maskerne. Og hælklappen, det er jo altså denne her. Og det vi skal til nu, det er, at vi skal til at vende hælen, sådan så den drejer. Jeg har en kat under bordet, jeg beklager. Men han dødlægger. Og det vi skal, det er, at vi skal strikke frem og tilbage på pinden, samtidig med, at vi strikker vendepinden. Og jeg sætter lige et garn til. Sådan her. Og jeg sætter bare til at slå knuder, fordi det er jo en strikkeprøve, det her. Det er jo ikke en sok, man skal have på. Så nu strikker jeg til halvdelen af maskerne, så det er lige 5 masker. 1, 2, 3, 4, 5. Og plus 1. Og så siger jeg løft, løft, strik, en LLS. LLS, løft, løft, strik drejet ret sammen, og en ret, sådan der. Så vender jeg, løfter masken løs af med garnet holdt ind imod mig selv, altså på vrangsiden af arbejdet, sådan der. Man løfter altid løs af, når man strikker vendepinden med garnet holdt på vrangsiden, fordi at, ellers så bliver det at se, hvis den hang på forsiden. Så strikker jeg bare lige 3 masker her. 1, 2, 3. Det er svært at koncentrere sig, når man også har en kat, der skubber til bordet. Men det er live det her, det er det, der sker. Så er det 2 range sammen. Sådan. Up. Og en range. Sådan der. Så vender jeg. Og hvis du synes, det herovre det bliver noget løs markværk nu, så kan du allerede nu bare binde en knude. Jeg binder bare først selv senere en maske løs af. Så strikker jeg herhen til jeg kommer til mit hul. Og det er altså ret tydeligt at se, når man når til et hul. Det er lige der. Så jeg har til en maske før hullet, så siger jeg løft, løft, strik. Det passer ikke, jeg var en maske før hullet her. Sådan der. Nu skal jeg lige se. Og så der, det er jo min plus 1. Og der siger jeg så løft, løft, strik. Sådan der. Og så en ret. Og vend. Det er godt, man selv kan se, hvad man laver. Jeg kan ikke se spørgsmålene lige nu, men det kan jeg senere. Og så svarer jeg på dem. Så strikker jeg bare lige vrang hen til mit hul her igen. Sådan der. Så er jeg ved mit hul. Sådan der.
eller ved en her før. Sådan. Og der er en maske tilbage. Så, nu bliver jeg ikke forstyrret nogen kat mere. Nu er han gået. Jeg har simpelthen forstyrret hans middagslur. Og vang. Her. Sådan. Det var fordi, jeg havde alt det her lange her hængende. Der havde jeg jo været smart, hvis jeg havde bundet knude med det samme. Det gjorde jeg ikke. Så smart var jeg ikke. Så bryder jeg garnet, fordi at nu har jeg vendt min hæl. På en almindelig sok, der vil man skulle strikke mange, mange flere vendepinde. Men på den her lille mini her, der strikker man ikke så mange. Sådan der. Så er hælen vendt. Og nu binder jeg altså lige min knude. Og det jeg gør, det er, at jeg binder de to gamle. Dem binder jeg. Det her, det gør du heller ikke, hvis du strikker en rigtig sok. Hvis du strikker en rigtig sok, så hæfter du naturligvis ender. Sådan der. Jeg binder bare tre knuder, så går den ikke op. Og så kan man kan bruge den til mange ting bagefter så. Man kan hænge den i en glasramme, man kan hænge den i en nøglering, eller nøglering. Man kan bruge den til dukker, hvis man har børn. Og man kan også bare smide den ud, hvis man ikke er til at gemme sådan noget. Sådan her. Og jeg strikker jo Magic Loop på det her strømper, jeg strikker i dag. De strømper, jeg viser i morgen, hvor jeg viser en anden hæl, der strikker jeg på strømpepinde for at vise, at man kan både det ene og det andet. Sådan der. Så strikker jeg lige hen over alle masker her. Sådan. Og hvis det nu havde været på strømpepinde, så havde de her bare været på en pind, og de her over, de havde været på en anden pind. Og så skal jeg lige strikke masker op her. Jeg strikker op i to masker. En, to. Så springer jeg en maske over. Og strikker op i to. En, to. Sådan der. Og grunden til, at det var så let for mig lige at strikke masker op, det er, fordi jeg ikke har strikket nogen kantmaske. Jeg strikker altså første og sidste maske på pinden. Dem strikker jeg helt almindeligt ret. Så er det for at undgå det lille hul i midten, eller i, når man samler op, der kan man få sådan et lille hul lige her. Det kan man gøre mindre eller undgå ved at løfte længden her mellem pinden og dem, man lige er ved at strikke, og strikke den drejet ret. Sådan der. Så venter jeg lige hele baduljen her. Hvis du strikker med på bootcampen, så kan du se, at der er rigtig mange, der gerne vil strikke Magic Loop. Og det kommer vi også til. Vi kommer til. Man kan strikke enten Magic Loop eller strømpepinden. Det bestemmer man selv. Eller de der nye Adipinde er der også en del, der strikker på. Dem er jeg bare ikke selv fan af. Så dem strikker jeg ikke på. Men derfor kan man jo godt synes, de er gode. Sådan der hen over toppen af sokken her, strikker jeg nu. Og så skal jeg have lavet en løftet lænke her, og det kan jo godt være svært, når man har bundet en knude her. Men det er her ved knuden, og så strikker jeg lige en drejet ret. Eller jeg kører lige det her ned først på pinden, fordi den drejede ret, den skal med til min lænke. Sådan der. Skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke går ud af kameraet. Går jeg ud af kameraet? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror godt, jeg kan se. Og så i hver anden igen. En. To. Jeg fik sprunget en over. Sådan der. Og prøv at se her, hvor let det er. En, to. Spring en over. En, to. Sådan der. Og så er jeg altså bare klar til at strikke helt almindeligt rundt. De her, de skal ned og være hernede sammen med mine hælmasker. Og nu er vi ved at strikke indtagning til kile. Og opskriften på sokkerne. Jeg viser jo kun hælen og opskriften på sokkerne. Dem finder du altså ved at følge linket ovenover her. Og den er god nok. Du tilmelder dig et nyhedsbrev for at få dem. Det er noget for noget her. Du kan bare vælge dig fra igen, hvis du ikke gider at have nyhedsbrevet. Sådan der. Og hvis du gerne vil have nyhedsbrevet, så skal jeg sige, at jeg på mine nyeste opskrifter altid giver en rabat i de første 24 timer, de er ude. Nu er vi strikket til de to sidste masker på pinden her, hvor vi har hælen. Der ser vi to ret sammen. Og så strikker jeg hen over de forreste masker her igen. Og de forreste masker, dem strikker man bare. Der gør man ikke noget ved dem. Dem strikker man bare.
Sådan her. Jeg kan høre en lille pige, der ligger og snakker. Så jeg håber ikke, det bliver kritisk, mens jeg er live her. For så må jeg jo slutte. Så er vi her i begyndelsen af pinden. På hælen her. Og så siger vi, det er den, der igen, løft, løft, strik, LLS. Det er den, der hedder slip, slip, knit på engelsk. Løft, som du vil strikke ret. Løft, som hvis du vil strikke ret. Strik dem drejet ret sammen. Sådan der. Og så strikker vi en hel omgang, hvor vi bare strikker glat. Og omgangsstart, den ligger her midt under foden. Sådan der. Jeg kan se, at jeg ikke har fået strammet det ordentligt hernede endnu. Sådan. Så nu er det bare en hel omgang ret. Og det er nemlig sådan, at du bare tager ind på hver anden omgang, indtil du igen har 10 masker her under foden. Fordi det var jo halvdelen af maskerne, og vi strikker 20 masker til de her minisokker her. Så det er bare en omgang helt almindelig ret, og en omgang med indtagninger. Sådan der. Jeg viser lige en omgang mere med indtagningerne, og så vender jeg lige kameraet. Og så kan jeg tage imod nogle af jeres spørgsmål. Jeg tror, hun falder i søvn igen. Det er ikke sådan, når man har de første varme dage her. Troede jeg. Jeg kan stadigvæk høre hende. Jeg ved ikke, om I kan høre hende. De strikkepinde, jeg strikker på, hvis du tænker, de er da godt nok vanvittigt lækre. Det er da ikke carbons. Nej, det er ikke carbons. Det er Nitro Royal. Det er en træpind med metalspids. Jeg elsker dem. Det er mine favoritter. Og det er også dem, der har de fedeste wire. De nemlige farver. Sådan. Til de to sidste masker på hælen. To ret sammen. Bummelummelum. Sådan der. Vend. Strik hen over top. Ups. Sådan der. Så min knude hoppede ud på ret siden. Det er hvad der kan ske. Man kan sagtens få den ind igen. Sådan der. Og så siger vi lige løft, løft, strik. LLS. På selve bootcampen, der er de her videoer her, de er optaget på forhånd. Uden baby i baggrunden. Så vidt det muligt. Og så er de lagt op. Og hver uge efter, at jeg har givet min opgave på Facebook. Nu vender jeg lige. Hvis jeg kan. Sådan der. Og tager solbrillerne af. Hver uge, så kommer der en nyhedsbrev, når du har købt din adgang. Så kommer der et nyhedsbrev, og i nyhedsbrevet der er der et kompendie med videoopgaver i. Og en gang i ugen, eller to gange i ugen, det bliver lidt forskelligt, så går jeg live på Facebook. Der er en lukket Facebook-gruppe til. Lukket, super hemmelig Facebook-gruppe til. Og der svarer jeg på de spørgsmål, der så er i forhold til den opgave, der er blevet stillet, og det er også derinde, man kan dele billeder af sine skønne sokker. Og den første, vi strikkede her, videoen vil være noget længere end den her, og den vil også være filmet og redigeret. Men det var jo, kan I se den, en helt almindelig kilehæl. I morgen, så viser jeg, hvordan du strikker en sweet tomato heel. Jeg kan overhovedet ikke se skærmen, så jeg aner ikke, om du kan se den sådan der. Og i overmorgen, så viser jeg en timeglashæl. Opskrifterne til de her tre minisokker her, den kan du hente i linket ovenover. Og du kan også finde link til min strikkebootcamp, hvor du kan læse mere om den. Jeg er jo nødt til at slutte nu, fordi at baby kommer først altid. Ha' det rigtig godt, og jeg håber, vi ses på strikkebootcampen. Så er vi live igen, og det her det er dag 2. Og nu kan jeg se, nu ligner det, at jeg har fået helt vildt meget sol. Det har jeg altså ikke, det lyset, der snyder. I dag, der skal vi strikke sådan en minisok med en sweet tomato heel. Altså, sweet tomato heel hedder den på engelsk, og den er opfundet af en amerikansk strikdesigner, der hedder Kat Bordy, der er ret genial. I går, der strikkede vi en kilehæl, og der ligger videoen også live tilgængelig. Den var ret kort, fordi vi blev afbrudt af Leia, der jo vågnede, min datter på 6 måneder. Hun vågnede ret tidligt fra sin eftermiddagslur, og det er så nok noget med varmen at gøre, tror jeg. I morgen, der skal vi strikke en timeglashæl, og det er jo den her mini bootcamp.
Og den holder jeg her. Det er sådan 3 dage, hvor jeg lige viser 3 teknikker fra den rigtige strikkebootcamp. Fordi at på mandag, eller på tirsdag er det i virkeligheden, der starter min rigtige bootcamp. Og hej til alle jer, der ser med. Det er super fedt. Det vælter ind nu. Det er dejligt. Så, og man kan jo lige sige hands up emoji, hvis det er, man nu allerede er meldt på. Fordi det ved jeg, der er allerede 170 tilmeldte. Det er helt sindssygt. Men vi kan være mange flere endnu. Og på bootcampen, som der handler om at blive en ørn til at strikke sokker, der arbejder vi ud fra sådan et basis sokkekoncept, hvor man enten kan strikke fra tåen op eller fra skaftet og ned, og så arbejder man med elementerne. Hej Addy, du er i hvert fald på, det ved jeg, for jeg har lukket dig ind. Og jeg synes også, jeg så flere. Ja, nå. Og man arbejder med hver element. Vi arbejder med 3 forskellige tåtyper, og vi arbejder med 3 forskellige hæltyper. Og så arbejder vi med at få sokken til at passe. Og hvad gør man nu, hvis man skal bytte nogle elementer ud på en sok? Fordi det er jo forskellige, hvad sokkerne passer til. Sådan en sok som den, vi strikkede i går med sådan en traditionel kilehæl her, hvor man har lavet vendepinden og så tager ind til kile. Den er super god, hvis man har en høj vrist. Og det samme er gældende for Sweet Tomato Heelen, som vi strikker i. Den er også rigtig god, hvis man har en høj vrist. Hvor derimod timeglashælen, som vi strikker i morgen, den passer rigtig godt, hvis man har en lav vrist. Og det er jo forskelligt, hvad vi har. Jeg har lavet sådan en spørgerunde over på Instagram, hvor der var flere, der ligesom fortalte, at de havde en høj vrist. Så nogen af 60% havde en høj vrist, og de resterende de skrev så, at de havde en lav vrist. Og jeg skyder på, at der er nogen, der ikke har svaret. Det er dem, der har en helt almindelig, sådan lige midt imellem standard vrist. Jeg strikker de her minisokker. De er strikket på pin 2,5, og opskriften den ligger i linket lige herover. Og der er også et direkte link til, hvis du får lyst til at købe en plads på bootcampen. Jeg strikker den i dagens anledning i et lidt tykkere garn, og det gjorde jeg også i går, for I ligesom kan se, hvad det er, det handler om. Og det her det er gårsdagens sok, og den var jo delt op i nogle elementer. Det andet her, det ligger der opskrift til. Og det er super nemt, det behøver man ikke. Og det der skal ske nu, det er, at jeg lige vender mit kamera. Til en Sweet Tomato Heel. I går der strikkede jeg Magic Loop, og så lovede jeg i dag, der vil jeg strikke på strømpepinden, for at vise forskelligheden. Og i mini-bootcampen, der strikker jeg også kun fra skaftet og ned. Men på den rigtige bootcamp, der vælger du selv, om du vil strikke fra tåen op. Ej, mandag. Ruth Sørensen, min strikkekollega, hun har strikkeophold i Monda med en masse strikker, hvor jeg ved, at nogle af dem de skal være med i bootcampen, når de kommer hjem, vel at mærke. Åh, skønt. Men vi har nu også dejligt vejr her, så det går lige. Nå, jeg har fordelt på 3 strømpepinde, og jeg strikker altid mine strømper på 3 pinde, når jeg strikker strømpe, altså på strømpepinde, og så strikker jeg med den 4. Jeg synes, 5 pinde, det er for meget at sidde og jonglere med. Det er der ingen grund til. Jeg har 6 masker her forrest, den er fordelt på 20 masker, og så har jeg 7 masker på de 2 andre, 14 i alt, og det er altså hen over de her 14 her, vi strikker hæl, og det er jo derfor, den egner sig rigtig godt til en høj vrist, det er fordi, vi har rigtig meget at strikke hæl hen over. Man kan se her på sådan en minisok, jeg har strikket med hælen, det her det er sådan en børnesokstørrelse, at den består ligesom af sådan 3 kiler, og man strikker, nu har jeg strikket den her vej her, så strikker man først den første kile, hvor man strikker med vendepinde, og strikker man lige en omgang, og så strikker man igen den næste kile, og så strikker man lige en omgang, og så strikker man til sidst den sidste kile, og strikker en omgang. Og den ser jo lidt sjov ud, når sokken den bare ligger her, men har man en høj vrist, så sidder den her altså helt fantastisk godt, eller hvis man har sådan lidt en stor hæl, I ved godt, der er nogen, der kan ligesom have sådan en hæl, der ligesom er formet, og så går den op og bliver til en tynd ankel, så sidder den altså også vanvittigt godt. Så ja, det har hende Kat Bordi gjort rigtig godt. Nu selvom jeg har min omgangsstart her, så fordi at jeg strikker hælen i en anden farve, så starter jeg altså bare herover. Sådan der. Og det første jeg gør, det er at jeg strikker hen over alle masker, og nu skal jeg se, det er længe siden at jeg har strikket på strømpepinden og så haft et kamera foran eller imellem mit strikketøj og mine øjne. Det er ikke altid helt nemt. Der er det bare nemmere med Magic Loop, når man filmer.
Men faktisk så er det sådan, at når jeg strikker fra skaftet og ned, så foretrækker jeg at strikke på strømpepinden, og strikker jeg fra tåen og op, så foretrækker jeg at strikke på magic loop. Og jeg er jo sådan en, der har lært at strikke strømper på strømpepinden, så derfor så har jeg en forkærlighed for de her strømpepinde her. De er jo også pæne. Sådan her. Jeg strikker helt hen til sidste maske hen over hælen. Og opskriften, den ligger jo i linket her ovenover. Og man tilmelder sig mit nyhedsbrev, når det er, man henter den. Men så får man opskriften gratis. Jeg har vendt arbejdet, så ligger jeg garnet her foran pinden og løfter første maske løs af og trækker stramt bagover, sådan der. Og så strikker jeg vrang ind til sidste maske. Den her type vendepinde her, den hedder tyske vendepinde, og dem der følger mig, de ved, jeg elsker den. Det er ikke den Kat Bordi, hun bruger oprindeligt på den her hæl her. Hun bruger sådan en med at hente masken under, når man vender, men den synes jeg bare ikke bliver lige så fin. Så jeg bruger en anden. Og man vælger jo selv. Man er jo selv herre over sit strikketøj. Så hvis man nu har en favorit vendemaske, så er det jo den, man bruger, når man strikker vendepinden. Sådan der. Og jeg strikker igen her bare til den sidste maske på pinden. Og så har jeg vendt, og så strikker jeg jo bare vrang tilbage, indtil jeg kommer dertil, hvor jeg skal vende igen. Og der vender jeg arbejdet. Sådan, jeg vender igen. Sådan der. Og igen, garnet foran pinden, løft masken løs af, træk masken op på pinden, sådan så det ligner, der ligger sådan to ben eller to masker, og så strikker du bare videre igen hen over hælens masker. Og sådan her er det bare frem og tilbage, frem og tilbage. Og de tyske vendepinde, de er super, super lette. Det er helt klart min favorit, når jeg strikker strømper særligt, fordi den er nem, og den er hurtig, og man strikker den ens, uanset om man er fra ret eller fra vrangsiden. Så ja, det er helt sikkert min favorit. Og I kan se, at jeg bare fortsætter med at strikke her, og nu er jeg her. Prøv at se her. Hold godt øje med mit strikketøj nu. Jeg har min vendemaske og to masker yderligere. Så jeg strikker lige en maske mere. Og så kan I se, så har jeg en vendemaske, min dobbeltmaske, og så har jeg en maske på pinden. Og når man strikker de her sokker her, så skal man hele tiden have en vendemaske og en maske. Så skal ligesom være en maske mellem hver vendemaske. Så nu skal jeg simpelthen have lavet en vendemaske igen. Jeg skal vende. I stedet for at vende, så kan man jo også vælge at strikke baglæns. Så jeg stikker ind i masken her. Sådan der, med venstre pind. Og så trækker jeg lige garnet henover. Strammer godt til. Jeg kunne også have vendt. Og nu, så strikker jeg vrang baglæns. Det har jeg også en video på, der ligger på min YouTube-kanal, hvordan man kan strikke vrang på tre forskellige måder. Og der findes mange flere. Men når jeg strikker sådan en hæl, så foretrækker jeg faktisk bare at køre sådan her. Det er godt, at lyden den er blevet okay igen. Jeg har simpelthen taget mikrofonen af. Der må have været et eller andet forstyrrende på den. Det kan være, det er mit hår. Det er det nok. Det er nok mit hår, der går på. Det er skidt for. Men som sagt, når jeg strikker hæl, så kan jeg godt lide ikke at skulle vende hele tiden. For jeg synes, det er træls at vende. For at sige det på godt jysk. Selvom jeg bor herovre på Sjælland, så kan man godt bruge lidt jysk en gang imellem. Sådan der. Og så er der lige en maske tilbage. Så kan I se, så er der to masker tilbage. Der er min almindelige maske, og så er der min vendemaske. Så vender jeg igen. Og jeg viser jo altså bare en kile, og jeg er lige ved at være der med kilen. Sådan der. Bum, bum, bum. Så strikker jeg bare ret. Sådan her. Jeg ved på strikkebootcampen, der er det den her sweet tomato hæl, som de fleste de glæder sig til at strikke. Glæder de sig rigtig meget til at strikke. Og det kan jeg jo godt forstå, fordi den er faktisk, den er både sjov at strikke, men den er også rigtig fin. Og så får man jo trænet det der med sin vendepinde. I kan se, nu har jeg en dobbeltmaske, en maske, en dobbeltmaske og en maske. Ja, Mikkel, det er de tyske vendepinde, vi kan lide dem. Så løfter jeg løs af her og trækker over. Hvordan man kan melde sig til,
Det kan man, hvis man følger linket lige ovenover videoen her bagefter. Så er der link både til den gratis mini-sokkeropskrift på 3 mini-sokker, og så er der også link til selve bootcampen. Og bootcampen, den koster 350 kroner. For 5 ugers online-kursus, hvor man får et undervisningsmodul på video hver uge. Nogle uger får man 2, fordi der har jeg delt op på den måde, fordi der er lidt meget kød på til lige at få af en omgang, synes jeg. Og så har vi en lukket, meget super hemmelig Facebook-gruppe. Og i den, der går jeg ind og er med på noget Q&A en gang i ugen, 2 gange om ugen, 3 gange om ugen, alt afhængig af behov, for at se, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til noget, der driller. Og der kan jeg også gå mere i dybden med en teknik, hvis der er en særlig teknik, der driller. Og så, så er det bare sådan, det foregår. Nu skal jeg strikke hen over min kile her. Og jeg strikker til min første dobbeltmaske. Og whoopsi, den strikker man bare, som om det var 2 masker, man skulle strikke sammen. Strikker den af min næste maske. Dobbeltmasken bliver strikket sammen. Næste maske. Dobbeltmasken bliver strikket sammen. Det her, det er derfor, det er de bedste vendepinde. Den er simpelthen så nem. Der er ikke noget, man skal huske med noget, der vender og drejer og hvad ved jeg. Så strikker vi lige hen over her. Så. Og selvom man strikker rigtig mange sokker, så er det faktisk sådan, at langt de fleste, og ikke alle, men langt de fleste, de strikker den samme sok igen og igen, og har faktisk ikke engang vidst, at der fandtes flere forskellige hæltyper og tåtyper. Og det er jo rigtig rart at vide, at der findes hæltyper til alle typer hæle, men der findes også tåtyper til alle slags tær. Og der kommer vi ind på 3 forskellige her i bootcampen. Nu er vi nået til de andre masker herover, og den første her, den ser lidt løs ud, fordi det var her, jeg satte garnet til. Men dem strikker vi igen også bare sammen. Ups. Sådan der. En almindelig maske. Så Mikkel, du strikker rigtig mange forskellige, det kunne jeg godt forestille mig. Du er også lidt af en, hvad skal man kalde det, vild strikker. Du kan godt lide, at der er nogle udfordringer. Sådan der. Yes. Der var jeg lige ved at få, kan I se, for strikkepinden lige i hovedet. Jeg beklager. Sådan der. Så er strikket hen over alle vendepinde. Og så gentager jeg faktisk bare kilen 2 gange mere. Og så har man fået formgivet sin hæl. Nu får jeg lige sat kameraet herover igen og vendt. De 3 tråtyper, dem tænker jeg også lige, at jeg vil vise jer en gang. Dem har jeg nemlig liggende her. Man kommer til at strikke sådan nogle skrå tær. Sådan, så det passer til sådan højre og venstre fod. Hvis man har en slags tråtype, I ved, hvor ens tær, de ligesom bare går i sådan en skrå linje fra store tå til lille tå, så er den rigtig god. Vi kommer til at strikke sådan en rund tå, og den er jo rigtig god, hvis det er ens mellemtær, de er lidt længere end de andre tær. Altså hvis ens mellemtå, den er længere end store tåen, så er den rigtig god. Så kommer vi til at strikke sådan en almindelig traditionel båndtå her, hvor man syr maskerne sammen herude med åbne maskestæng efterfølgende, sådan så den overhovedet ikke har nogen syning indeni. Og den kommer man til at kunne strikke helt uden... jeg er helt forsvundet i en kommentar der, for jeg kunne ikke nå at se den. Der er en, der siger, at det er svært at se, hvad jeg strikker for kommentar. Ja, det beklager jeg. Men... på bootcampen, der er der ingen kommentarer imens, fordi der er alle videoerne, de er filmet via YouTube, og der ligger de inde, og de ligger ikke tilgængelige for alle, det er sådan nogle hemmelige videoer, så de er kun til gruppens medlemmer. Man kan strikke en, der er lidt spids her, eller man kan strikke en, der sådan er lidt flad, og det bestemmer man nemlig selv. Og så er det jo, når man skal i gang med at strikke sine sokker, hvilken type hæl gør hvad, for hvis man nu... bare, nu kan jeg lige se her, jeg har sådan nogle små hæltyper her. Man kommer til at strikke sådan nogle små prøvehæle, ligesom tæerne, så kommer man også til at strikke sådan nogle prøvehæle. Se, det er den her, vi lige har lavet. I kan se, den er sådan helt rund. Og det her, det er den traditionelle, den de fleste kender, og den, der driller de fleste. Sådan der. Men I kan jo se, de fylder forskelligt. Den her, den fylder rigtig meget. Den her, den fylder lidt mindre. Og den her, den fylder allermindst. Og når man så strikker sådan en sok, og man skal finde ud af, hvor langt skal jeg så strikke, inden jeg skal begynde på tåen, så skal man jo vide, hvor lang er ens tå, så det stykket mellem hælen og tåen, det er det, man skal arbejde med. Og det er sådan noget, vi kommer ind på i bootcampen.
Jeg glæder mig sindssygt meget til at åbne op for bootcamp. Du er online, så du sidder hjemme i din sofa, og det er, når det passer dig. Så bare fordi jeg sender en video ud klokken, lad os sige klokken 8, det gør jeg nok ikke. Men klokken 8, så behøver du ikke at være på klokken 8. Og bare fordi jeg går live på YouTube eller på Facebook, behøver du heller ikke at være på lige der. Videoen den ligger der, så du kan se den senere. Og er du ikke på Facebook, jamen, så får du faktisk videoen den efterfølgende uge sammen med dine andre opgaver, som jeg har filmet. Tak for i dag. I morgen, så er det timeglashælen. Hej, det er Charlotte K., og så er jeg live igen i den her uge for tredje og sidste gang. Og det handler jo om en promovering af min strikkebootcamp. Og det laver jeg i form af, at jeg laver tre små minisokker sammen med jer. Og vi har jo allerede strikket denne her. Det var den første, vi strikkede. Og som nummer to, der strikkede vi denne her. Og det her, det var jo en helt traditionel kilehæl. Og den ligger der jo altså allerede en video på min Facebook-side, by K. Og det her, det er Sweet Tomato hæl, som Kat Bordy, en amerikansk strikdesigner, har opfundet. Og den ligger der også allerede en video på. Og i dag, der skal det jo så handle om denne her, nemlig timeglashælen. Og på et par almindelige sokker i menneskestørrelse, størrelse 24, der ser timeglashælen sådan her ud. Og en almindelig kilehæl, den ser jo så sådan her ud med et ekstra langt skaft. Og Sweet Tomato, den ser sådan her ud. Og hvis du får lyst til at strikke de her små bitte strømper her, så ligger der et link til en opskrift her oven over videoen. Og for at vise det lidt bedre, så strikker jeg jo sådan nogle lidt større sokker. Jeg er simpelthen gået op i forhold til opskriften, så er jeg bare gået op på en tyk pind og et tyk garn, for at jeg bedre kan vise teknikken. Min strikkebootcamp, det er et online kursus over 5 uger, hvor vi strikker sokker, og vi arbejder med alle sokkens elementer. Men vi arbejder som sagt med de tre hæltyper, og det gør vi fra størrelse 24 til 46, der kan man være med. Jeg har jo strikket skaftet på forhånd, og nu sætter jeg så en ny farve til. Og grunden til, at vi arbejder i de her farver her, nu skal de have den rigtige sok, det er jo, at vi arbejder med elementerne. Den er strikket fra skaftet ned. Først er der strikket en rib, så er der strikket et skaft, og nu strikker vi hælen. Bagefter så kan man strikke foden, og så kan man strikke tåen. Alle de her små sokker her, de har en helt almindelig rund tå. Så det er det. Nu er vi klar til at sætte til. Og fordi det her det er en strikkeprøve, så binder jeg bare knuder. Og jeg strikker Magic Loop i dag. Og til timeglashælen, der strikker vi bare over halvdelen af sokkens masker. Så hælen den strikkes over halvdelen af sokkens masker, det vil altså sige så 10 masker i det her tilfælde her. Sådan der. Jeg skal lige have det, der kan binde med. Sådan. Først så strikker vi bare 10 helt almindelige ret. Dup, dup, dup. Sådan der. Nu vil de være der. Det var de første 5 i hvert fald. Hvor mange af jer, der ser med nu, er allerede meldt på min strikkebootcamp. Bare giv sådan en emoji hands up. Eller skriv ja, det kan man også gøre, hvis man ikke lige har emojis klar. Og så når vi har strikket de 10 masker, så vender vi. Fordi at timeglashælen, den er nemlig skabt ved hjælp af vendepinden. Sådan der. Hvilke pinde jeg bruger i dag? Jeg bruger Nitro Royal, min absolute favoritpind. Og prøv at se en fed wire. Sådan der. Yes. Og Anja hun er på, siger hun. Og Bettina er på. Sådan der. Jeg løftede første maske løs af, og så trækker jeg garnet bagover. Jeg kommer til at vise den rigtig mange gange, så bare rolig, hvis du ikke fik den, fordi jeg sidder og snakker. Og så strikker jeg vrang, indtil jeg har strikket til sidste maske. Altså til og med sidste maske. Sådan der. Min strikkebootcamp, det er som sagt et online sokkekursus til 350 kroner. Ja, og Louise, hun er også med for 5 ugers online strikkekursus. Sådan der. Bum, det var sidste maske. Og nu gør jeg faktisk det allerede nu, at jeg lige binder knuder. Normalt så vil man jo højst sandsynligt ikke skifte farve nu, men hvis man havde skiftet farve nu, og det var det, man ville gøre på de rigtige sokker, så ville jeg ikke gøre noget nu. Så ville jeg bare arbejde videre. Men fordi at vi sidder her og snakker, så kan jeg godt lige binde knuden her.
Sådan der. Så vender vi igen og er klar til vendepinden. Og se her, de her tyske vendepinde her. Jeg har garnet foran arbejdet, løfter masken løs af, og så hiver jeg bare alt, hvad jeg kan se. Sådan der, så har jeg fået løftet masken to ben op på pinden. Så er jeg klar til at strikke. Så strikker jeg til dig af en maske tilbage på pinden. Sådan der. Og det ligner jo, der er to, men det er altså bare en. Det er nemlig den der vendemaske der. Og så vender jeg igen. Men som jeg også sagde i videoen i går, så gider jeg ikke alt det der venderi, så jeg vælger bare at strikke frem og tilbage med engelsk metode. Og det er jo min favorit, når man strikker hele. Nu spørger man lige, hvilket garn og andet udstyr skal man bruge? Man skal bruge helt almindelig strømpegarn. Til de her, der har jeg brugt Arvetta Classic. Og Johan, jeg svarer på dit spørgsmål lige om lidt. Til den her, der har jeg brugt noget håndfarvet garn. Og til denne her, der har jeg brugt Javol fra Langgarn. Så bare helt almindelig klassisk strømpegarn og klassiske strømpepinde eller rundpinde 80 cm Magic Loop. Johan, hvis du ikke er kommet ind i gruppen, og du ikke har fået et link fra mig på mail, så skal du sende mig en personlig besked, så sender jeg lige mit telefonnummer til dig, så får vi det lige fikset, fordi der er nemlig lidt problematikker med den der Facebook-gruppe, fordi den er hemmelig. Så. Men bare roligt, du kommer ind. Det lykkes for mange andre at komme ind. Vi er knap 200 lige nu på kurset, og vi har en fest inde i Facebook-gruppen allerede. Hej Adi, velkommen til. Nu viser jeg, hvordan jeg strikker baglæns og laver vendepinden. Så jeg løfter løs af, og så trækker jeg masken. Den skal sådan ligesom have trukket herom. Sådan der. Se, nu blev det til en dobbeltmaske. Den ligner den her. Og så strikker jeg bare. Og jeg har lovet at holde det lidt højere op, fordi det er svært at se for kommentarerne. Man kan enten gøre sådan her med hjælpehånden, hvis man er venstrehåndet ligesom mig, og synes det der skub med fingeren, det er svært. Super, Johan. Men man kan også bare gøre sådan her. Det er sådan, de gør englænderne, når de strikker. Dem, der strikker på den her måde. Så løfter jeg løs af igen. Garnet foran arbejdet. Løs af. Træk over. Sup. Nu er vi ved snart at have lavet alle vores vendepinde. Der mangler lidt endnu. Og hvis jeg strikkede helt almindelig vrang, så ville jeg jo bare vende sådan der. Garnet foran pinden. Løft masken løs af. Træk over og stram til vrang. Sådan der. Strik vrang til sidste maske. Og det er helt tydeligt at se, hvad det er for en, man skal strikke. Man kan godt se, at det her det er sidste maske. De her, de er vendt. Sådan der. Og nu skal vi lige se her. Dyp, dyp, dyp. Vi vender lidt mere. Sådan. Så vender vi lige en sidste gang her, bare for at få nogle vendinger med. Så det her, det bliver en lidt speciel. Sådan der. Og så er det den sidste vending her. Og så strikker vi lige en omgang, hvor vi strikker hen over alle vendingerne. Se, de her masker her, dem strikker vi bare sammen. Som om det var en maske. Ah, smart. Anja, hun siger, hvis kommentaren er i vejen, så kan man swipe mod højre, så forsvinder det. Super smart. Anja, jeg er slet ikke en ørn på det der Facebook Live lige nu, fordi jeg har været på barsel, så jeg er sådan helt rusten. Så det er godt, du lige kan komme med et godt tip. Hvis man har flere tips, skal man endelig se til. Sådan der. Og så strikker jeg bare helt almindeligt hen over toppen her. Timeglashælen, det er en af de letteste hæle at strikke, vil jeg sige. Der skal man ikke tænke mange lange tanker og koncentrere sig og holde tungen lige i munden og alt det der, som man jo ellers skal, når man strikker hæl. Og jeg vil sige, at kilehæl med hælklap, det er den vanskeligste at strikke, og sjovt nok den, vi lærer. Kan I se, hvad der er sket her? Kan I se det? Jeg har tabt en maske. Det må vi lige se, om vi kan få fikset. Det her, det bliver noget fix om biks. Den ligger her som nummer 2. Så det her, det skal I ikke gøre. Jeg har bare tabt en maske. Jeg skal lige have den reddet her, så jeg tager den bare lige med op. Og bare strikker den.
Det er jo en strikkeprøve, det må man ikke glemme. Sådan der. Hvis det var en rigtig sok, så ville jeg jo travle op. Men nu sidder vi jo med på live her, så det har jeg jo ikke tid til at vente på. Så nu skal jeg strikke 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Nu har jeg strikket over halvdelen af maskerne. Og så strikker jeg lige en mere, for jeg skal strikke til, der er fire masker tilbage på hælen. Sådan der. Så vender jeg. Og det gør jeg jo så ikke. Jeg strikker bare baglæns. Sådan der. Og så skal jeg strikke til, der er fire tilbage. 1, 2, 3, 4. Så det er lige en. Up. Sådan der. Så vender jeg. Så ligger der to vendemasker lige ved sådan hinanden. Sådan der. Så siger jeg bare up. Og så en mere. Så det er til, der er tre tilbage. Vend. Så lige her i starten, der er det lige noget fix som biks. Men så bliver det lettere igen. Og på et par meget større sokker, så er der ikke så meget fix som biks. Det er fordi, det er en lille sok. Sådan der. Og vend. Og så strikker jeg hen. Jeg strikker faktisk bare hen over min dobbeltmaske hver gang. Plus en. Fordi det, at timeglassen den gør, den tegner sig ligesom, at først så starter man, med at man strikker frem og tilbage her. I sådan et ligesom timeglasform. Hvis man forestiller sig, at man har en trekant, så strikker man frem og tilbage over den. Og så som et timeglas, det er jo derfor, den har navnet, så går den ud igen, og så strikker man vendepinden frem og tilbage igen. Det er ret smart. Og så får man jo vendt hælen. For hvis man ikke vender hælen, så har man jo bare et langt rør, og så er den træls at have på foden sådan en sok. Og det er den, fordi så alt det, der sidder her, det vil sidde og pose, hvis man havde den på som sådan en sok. Uden hæl. Det kan man jo ikke. Så. I kan se, at jeg gør lidt forskelligt, når jeg strikker vrang her, fordi at jeg snakker imens. Så jeg er åbenbart ikke helt konsekvent. Så det var plus en og vend. Og sådan her bliver man jo så bare ved, indtil man har strikket alle maskerne. Jeg viser lige en til her med baglæns. Det tror jeg, der er nogen, der godt kan bruge. Zyp, træk ned og vend. De der tyske vendepinde, det er min yndlingsvendepinde, dem elsker jeg bare. Jeg er rigtig dårlig til de amerikanske wrap and turn. Det er ikke lige mig, jeg synes ikke, de bliver særlig pæne. Så. Nu er jeg spændt på at se, når vi kommer hen til min fejl, hvor tydelig den bliver. Nogle gange så er det jo sådan med fejl, at de bare er sådan en lille ting, der ikke gør noget. Og andre gange så er fejl fuldstændig i øjengående, og man får bare lyst til at smide det hele ud. Sådan der. Jeg vender den sidste gang, for jeg er nødt til at se den fejl. Sådan der. Hvor mange her kan strikke baglæns i forvejen? Kan I lige give sådan en tommel op? Og hvor mange andre tænkte, wow, det var sgu da smart, nu slipper jeg for at vende mit strikketøj. Sådan der. Så er det sidste maske her, så kan vi lige se, hvor... Man kan jo se, at man har en løs A-maske her, fordi der skulle have været strikket noget, så hvis det var en sok, så havde jeg travlet op. Men det her, det er en strikkeprøve. Sådan der. Så er hælen vendt, og I kan se, at man er klar til at strikke videre. Jeg vender lige kameraet og slutter af. Tak for i dag. Jeg håber, vi ses på strikkebootcampen, og til alle jer, der allerede har købt, vi ses inde i gruppen lige om lidt, fordi jeg deler jo lige den her video her derinde, og så går jeg lige ind og siger hej og lige præsenterer en garnbutik mere, som der giver en lækker, lækker rabat på strømpegarn og strømpepinde. Vi ses. Ha' det rigtig godt, og god weekend. Hvis du stadigvæk ser med, så her, så får du lige en lille snip af, hvordan den aller første opgave over i strikkebootcampen, den lyder. Og i den første uge af strikkebootcampen, der kommer der en række opgaver, men den aller første opgave for at finde ud af, om sokkerne passer. Det er den her. Hej og velkommen til Strikkebootcamp. Det er super fedt at se, at 250 har meldt sig. Der kom lige to ekstra på efterfølgende, fordi jeg ikke havde tjekket min mail. Så det er super skønt at se, at der er så mange, der har lyst til at blive en ørn til at strikke sokker. Her i den første uge, der skal vi have nogle småting på plads. Og den første ting, vi skal have på plads, det er jo en strikkeprøve. Og nu ved jeg, at der er nogen, der sidder og tænker, strikkeprøve? Skal jeg virkelig strikke en strikkeprøve? Og ja, det skal du. Det er super, super nødvendigt. For
For at de her sokker her, de kan passe, så er det rigtig vigtigt, at du har 28 masker på 10 cm. Og det er jo derfor, jeg har skrevet, at pindestørrelsen, den kan sådan variere fra 2,5 til 3,5. Og er man rigtig uheldig, kan det faktisk være, at man skal længere ned i pind for at få de her 28 masker. Men vi kommer også til at snakke lidt om, hvad man kan gøre, hvis man ikke rammer 100%. Så det første, du skal, det er at slå 60 masker op, og så skal du strikke 1,5 cm rib, og så skal du strikke en 5-7 cm glat strik, og så skal du strikke rib igen og lukke af. Og du skal slå helt almindeligt op, som du plejer, og du skal lukke helt almindeligt af, som du plejer. Og når jeg siger, som du plejer, så er det fordi, der findes jo rigtig mange måder at slå op og lukke af på. Men det er også en måde at se på, hvad for nogle problemstillinger det faktisk er, man har i forhold til sit opslag og aflukninger i forhold til de her strømper. Så den aller første opgave, det er jo altså den her strikkeprøve, strikket rundt. Så du strikker rundt på de strømpepinde, du rigtig gerne vil strikke dine strømper på, og med det strømpegarn, du gerne vil strikke med. Og det er jo altså et strømpegarn, der løber 210 meter på 50 gram. Som vi går ud fra her. Og det kan jo for eksempel være Veta Classic, eller Soggy Wool, eller ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvad de hedder, alle de der sokkegarner, jeg har købt. Men de ser rigtig fine ud. Og jeg ved, der er rigtig mange smukke håndfarvede med der. Dem glæder jeg mig rigtig meget til at se. Jeg strikker jo selv i sådan et håndfarvet et her fra Moods of Colors lige nu. Og så har jeg et andet et her, der faktisk er farvet på Veta Classic fra Freds Minde. Unika garn, som jeg også har gang i. Og så har jeg gang i sådan et helt almindeligt nøgle her af langs Javol. Så det er lige de strømpegarner, jeg strikker i lige nu. Når du skal slå 60 masker op, så er det fordi, at det er det, man siger, sådan en basis kvindesok, der har 28 masker på 10 cm, den er. Og så ved jeg godt, der sidder nogen, der er ude, der skal strikke til et barn. Men aller først, så skal vi altså finde ud af, om det her det passer til din fod. Så 60 masker. Lige et par centimeter rib, eller 1,5 cm rib. 5-7 cm glas. Og så igen 1,5 cm rib. Og så luk af. Det er den første opgave. Der kommer flere opgaver i denne her uge. Og noget af det, vi jo arbejder rigtig meget med, det er at finde ud af præcis, hvor mange masker, der passer til dig. Og om hvilken pindetykkelse du skal strikke for at få de bedste sokker i forhold til at strikke standard strømpegarn. Og det er jo som sagt den første uge, der handler om alt det. Den første uge, det er den store strikkeprøve.